fik vi Wagyu-bøffer til hovedret også. Det var helt Wagyu. Eller Wagyu. Kæmpe tuber. Den der. En kammerat. Ikke før sæson. Nu er det den eneste, vi venter på, nu er Jens, og han skulle have byttet vagt, og det kan han ikke nå sig sammen til. Han er der fast ansat. Ja, det bliver lidt svært. Du synes få en gratis tur til Færøerne i 3 dage. Hvorfor tager I så ikke bare sidde med Jens? Så må han så lære sig selv. Hvor mange skulle I afsted? Jeg har hos kammeratkæreste, men hun bor i København. Hun har også et hus i Færøerne. Hun er jo i Folketinget. Så det er helt godt. Ja, hun har været inde og Mathias i det ugandriske kæreste, der er på det. Og så Jonas skulle også med. Og så Jens, dem her fra det gamle gang. Og man nu havde drengene og købe is i går. Victor ville jo gerne, og ville gerne, han havde selv penge, og han havde godt selv betalt. Men så havde hans ven havde også selv penge, og han havde desværre ikke hæft, han havde hjemme penge. Og vi var på cykel, ikke? Det er typisk Lukas, han glemmer alt. Men så lige ved rundkørslen, så kommer Chris så gående. Ja, så bare hjernen begyndte at komme i træning, ikke? Men den tur han så ikke, og det forstår jeg selvfølgelig godt, men det er bare pisse ærgerligt, at han valgte. Det er også så langt. Ja. If you saw the hidden message, if you don't saw the hidden message, watch the video back and try to find it.